Kolding F-keeper Jens Rinke mener, det vil være åndssvagt ikke at gå efter oprykning til første division, når nu klubben er med i oprykningsspillet. Kolding IF spillede et hæderligt efterår og sneg sig lige nøjagtigt med i forårets oprykningsspil i anden division, hvor klubben ligger på 6. pladsen inden premieren mod Ringkøbing IF lørdag. Klubben har i løbet af vinteren indført kontraktfodbold, hvilket har betydet, at flere spændende navne er blevet hentet til klubben, og det glæder keeper Jens Rinke, som selv kom til i sommer. Vi har fået nogle nye spillere, som i opstarten har gjort det rigtig, rigtig fint. Jeg synes, det ser meget interessant ud. Vi har en god trup, og vi har formået at holde fast i de etablerede spillere, så vi har et fint mix, siger Rinke til bold.dk. Kolding IF har proklameret, at man fra næste sæson kommer til at gå benhårdt efter oprykning, men at det så sandelig heller ikke vil gøre noget, hvis det lykkes allerede i denne sæson. Klubben har 5 point op til Kællerup på andenpladsen, som giver oprykning, og Jens Ring lægger heller ikke fingre imellem, når han skal tale om ambitionerne for foråret. Lige nu er der jo nogen, der ligger foran os, men vi spiller for at vinde og for at rykke op på de sjove placeringer. Så vi giver fuld skrue og ser, om det kan lade sig gøre, alt andet vil være åndssvagt, siger han. Jens Ringe kom som sagt til Kolding i sommer. Han skiftede efter et år som reserve i Silkeborg IF, inden da havde han været reserve i SønderjyskE. Nu spiller han dog fast førsteholdsfodbold i anden division. Det er gået rigtig fint. Der har været masser af spilletid, og jeg har også været med til at sætte mit præg på kampene med nogle gode aktioner ind imellem, så jeg er meget tilfreds. Til sommer må vi så se, hvad fremtiden byder på. Jeg har stadig ambitioner om at spille på et højere niveau. Men Kolding er et rigtig spændende sted at være lige nu, fordi klubben er ved at oppe sig lidt på nogle forskellige punkter, siger Jens Rinke. Keeperen var en af de spillere, der fik kontrakt i løbet af vinterpausen. Nikolaj Snabel abold.dk streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. 2 ugers gratis adgang nu. Af Nikolaj Skovsgaard til FN.